guess. Er vi stadig på vej mod den? Solopgang, toget solopgang. Ja, for det var. Man kan se et skid. Ja, jeg tror ikke, jeg har set toget i det her spil. Det blev så der. I also like to live dangerously. Okay guys, check this out. LOL. Der var en eller anden NPC, der gjorde det. LOL, jeg ved ikke godt, hvad det er. Nej. What the fuck? Det er sgu sådan hvad fanden... Jeg ved ikke engang, hvad fanden den hedder, den bil. Jeg skulle sige, jeg ved sgu godt, hvad det er for en bil, men det er heller ikke den. Den emergency enhed den er. Lol. Standard. Nå, skal vi smadre den her bil sådan? Nå, fuck. Grunden til, at vi kan komme ind, prøv lige at tage mig med os ind på lufthavnen der. Ja, nice. Det kommer. Jeg kan godt lide den sådan motor. Ja. Det lyder sådan awesome. I'm in. Nice, jeg skal bare færdig det fly. Hvor skal vi hen? Ja, fint. Over hegnet. Over hegnet? Og helt derop. Jeg kan lige din nummerplade. Hax. What? Den er svedig. Der står Hax på nummerpladen. What the fuck? What? Måske er det en hacket bil. Det er fucking umuligt at komme ud af. Ja, det kan man godt. Oh my god, nej. Lol. Nej, det var du også kommet imellem tegnene. Jamen, du kan godt komme ud derfra. Ja, det kan godt. Det er ikke noget problem. Jeg kom ind og fik et fly, og så fløj jeg mega langt væk over mod bjerg, og så var der vej eller efter mig, der bare plukkede mig for hårdt. Lol, det er surt. Fuck. Jeg ved ikke, hvor vi skal hen herinde. Ja. Ja, der han er. Nå, det er fordi, der flyver jetfly rundt heroppe. Der er sådan en, der nejer der. Nå. Ja. Goddammit. Der er til højre derinde. Skal jeg tage den der? Ja, jeg har brød nu. Tak for turen. Se om jeg kan undgå at dø. Der er en til her også. Ja. Fuck, det er irriterende, de er låst. Nå, sparker han lige op, det er klart, man lige hører det. Er du død? Nå.